Jeg har jo lovet, at jeg vil vise, hvordan man syr de her luffer fra Posy. Så her går jeg altså i gang. Jeg har fundet mit mønster frem, og der er 2 forskellige modeller af de her. Der er den, der hedder en smal model og en almindelig model. Der er en på hver side. Og vanterne kan altså bruges til både børn og voksne. Så måler du lidt ud, sådan alt afhængig af, hvor stor din hånd er, cirka. Hvordan dit mønster skal være, eller hvor stort det skal være. Jeg har målt mig til, at fordi jeg har en quiltet, som er en fast, så skal jeg have en størrelse medium. Havde jeg valgt noget andet stof, som var lidt stræk i, for eksempel en uldflis, så vil jeg gå ned og tage en small. Her der viser jeg, at man kan sådan set selv vælge, hvilken led man skal klippe dem på. Jeg har valgt at klippe dem på, så striberne er på langs, men det kan man selv vælge i forhold til, hvad for noget stof man nu vælger. Jeg har valgt en quiltet til udenpå og en pels til indeni. Og her viser jeg lige, at man skal huske at klippe med sømrum. Ja, og så går jeg i gang med at klippe her. Nu har jeg klippet mine yderdele, og nu skal jeg til at klippe inderdelene, eller ja, altså der er ikke så meget stor forskel på dem, andet end at man selvfølgelig lige skal have, de skal være lidt mindre, dem der skal være inde i. Nu er der 2 af hver mønsterdel, og jeg har lagt dem sammen her, så I kan se det. Så tager jeg de 2 mønsterdele, som er dem med, hvor tommelfingrene skal være i, og viser jeg lige her, at dem ligger man ret mod ret. Og så skal man sy fra den ene side, der hvor der ligesom, jeg viser nu, sy der, rundt om tommelfingeren og slutte ud fra, hvor at man har syningen på den anden side. Nu viser jeg det godt nok lidt længere nede, det er en fejl fra min side, men skal slutte på, sådan så man er samme sted på den anden side. Der rammer jeg vist lidt mere rigtigt. Og her viser jeg lige, hvordan man syr det. Og så vil jeg også lige sige, at man skal altså huske, at når man har fat i de her quiltede stoffer, så lige at få alle lagene med. Det kan ske, at det ene lag måske glipper, og så har man et hul, når man vender sin vante rundt. Og jeg taler af erfaring, det er derfor, jeg lige skynder mig at nævne det. Og så syr man lige rundt om tommelfingeren her, og altså, I skal heller ikke panikke over, at stykkerne ikke passer en til en sammen. Det er svært, når man klipper, især når man, som jeg, har klippet stykkerne dobbelt, så kan man altså godt komme uden for, at det ikke passer helt en til en. Men det skal nok blive godt alligevel. Her når jeg rundt på tommelfingeren og slutter af, og så kan jeg lige vise jer, at jeg skal lige hæfte, kan jeg se. Det er der alligevel rimelig længe om. Men her er altså, hvordan vanten ser ud. Og hvis man er rigtig smart, så mønsterkoordinerer man, så vanten passer sammen i quiltningen. Det har jeg altså ikke tænkt så meget lige over her. Det kan I lige se. Der er altså ikke nogen striber, der passer sammen, men det kan man sådan set gøre. Så nu får man lidt en fornemmelse af, at sådan kommer vanten altså til at se ud. Og det er sådan set bare lige for at vise jer det, fordi nu finder jeg lige den anden del, der skal på, som er det, der er håndryggen. Og den lægger man så ovenpå igen ret mod ret. Og så har jeg lige glemt at vende tommelfingeren ud, og det kommer jeg så i tanke om lige omkring nu. Så nu vender jeg lige tommelfingeren rundt. Whoop! Kan man lige se, den kommer om på den anden side. Plut. Og så kan jeg så også lige se, at jeg er lige ved at vise det der med, at tommelfingeren kan vippe op og ned. Så kan jeg se, at det der stykke ikke passer lige så godt, så jeg vælger at tage det andet stykke, og det kan man ligesom se, hvad for nogen, der passer sammen. Så lægger man dem ret mod ret, og så syr man fra tommelfingeren, skulle jeg til at sige derfra, rundt hele vejen ned først, og bagefter så vipper man tommelfingeren op, og så syr man derfra og hele vejen ned. Ja, det er lidt skrå, men det jeg mener er bare, at man skal sy den hele vejen ned. Og det viser jeg så lige her igen, hvordan man gør. Og igen skal man altså ikke panikke over, at stykkerne ikke passer helt nøjagtigt sammen. Det skal nok blive godt alligevel. Og så starter man altså der ved toppen af tommelfingeren og hele vejen rundt på luffen. Det tager lidt tid, men jeg har valgt at vise jer hele syningen her første gang, og så kan man forhåbentlig hitte ud af det, når man lige har set det ske, både på den ene og på den anden. Både forklaringsmæssigt, men også, at her er jeg altså i gang med at sy. Og I kan nok se ude på siden af min vante, så passer den altså ikke helt nøjagtigt, men jeg klipper det bare til bagefter, og vanten passer altså så fint alligevel. Så det skal man altså ikke være ked af. Så klipper jeg af, og så vipper jeg tommeltotten op her, og så syr jeg der fra og ned.
og slutter ligesom handsken af på den måde. Lyt, hele vejen ned, og punktum. Og I kan også se, at mine 2 stykker passer heller ikke sammen fra neden, så det klipper jeg også bare til, og det er også lige det, jeg viser nu, at alt det, der ligesom stikker ud over, det klipper vi bare af. Og så har jeg lige taget handsken på, så kan jeg lige se, det var den ene del, og som i mit tilfælde her er min yderdel. Så går jeg i gang med at lave næste vante, og altså fremgangsmetoden er fuldstændig den samme som den første, som den ene. Altså begge dele, det er bare spejlvendt. Og som sagt, fra den ene side af tommeltotten og på den anden side, så de kommer til at flugte med hinanden på hver sin side. Og det har jeg så gjort nu, så nu går jeg i gang med foret, eller den anden side. Man laver altså 2 lag, så man ikke har nogen syninger ind imellem. Og her, det her pels, det er altså ikke det nemmeste at arbejde med, det vil jeg bare sige. Så der skal man igen heller ikke blive ked af det, hvis man synes, det er lidt svært at få det til at passe sammen. Det skal nok gå. Man syr rundt, ligesom man gjorde med ydersiden, og nu propper jeg simpelthen den ene ind i den anden. Og så helt ned, så det passer sammen med, holder på, derude hvor fingerspidserne er. Og så sørger jeg lige for, at det passer sammen nede i enden. Det kan godt være, at man vil opleve, at et inderforet måske er lidt større end yderforet, og så syr man bare lige lidt længere ind, så det kommer til at passe sammen. Så bukker man begge kanter rundt, og så syr man hele vejen rundt. Det kan I se, jeg har gjort her. Og så bukker man op, og så har man altså den her fine pelskant, som er til syne. Jeg skal lige have min hånd i, sådan, men den sidder altså virkelig rart, og så kan man altså bukke den ned, hvis man har lyst til det, så kan man have sin jakke ud over, og så er man altså godt lukket til, og så vil jeg bukke kanten op igen, men det kræver lige 2 handsken af, sådan der. Men så har man også den der pæne pelskant, hvis man synes, det kunne være en fin detalje. Sådan der. Og så er det bare at gå i gang med den næste, og det har jeg jo så gjort her. Så nu er begge handsker færdige, og jeg kan vise jer, hvordan det er med dem begge to. Og altså, den er lidt stram at få på, men den skal den jo også være, så den sidder godt fast. Sådan der. Der er lidt pels på tommeltotten der, men sådan er det altså, når man arbejder med pels. Vinke, vinke, siger jeg så til jer. Og så har jeg lige her til sidst valgt lige at vise jer, at man kan selvfølgelig også sy det i det her fine uldflis, hvis man har lyst til det. Eller det kunne også være bomuldsflisen. Der er sådan set ikke rigtig grænser for, hvad man kan bruge. Hej hej!